God aften. Så kom der strøm på kameraet. Jeg uploader det der. TV-visen om Medina der. Kender ikke til hendes musik. Men hun er jo blevet voksen nu. Hun er jo sikkert lidt over 30 år gammel. Så der gik en masse tid med at kigge på Dubai og sådan noget. Det er 5-10. Så jeg kom så og kiggede på Maldiverne her. Så når jeg skulle se, hvorfor flyver de ikke ned til Maldiverne og Sri Lanka. Men det gør de vel nok også en gang imellem. Men det kommer de til i fremtiden med 1000 fly. Kommer de altså til at flyve over hele verden, ja. Så det er som en del 5 video om det her Indigo. De er ekspanderet helt sygt vildt. Det er indisk, det er sådan lavet på et selskab, ligesom Ryanair og EasyJet, bare i Indien. Indien bor der altså 1.400 millioner, og i Europa bor der lidt over 300. Så kan også se, det der Ryanair. Ryanair skal servicere hele Europa, der med 350 millioner indbygger måske. Og de her, de har altså fire gange så mange kunder, bare alene i Indien, jo. Så er der 250 millioner mennesker i Pakistan, altså nærmest lige så meget som hele EU. Bor der i Pakistan, bor der 241 millioner, det ved jeg, fordi det har jeg læst i dag. Og i Bangladesh bor der 170. Så alene i Pakistan og Bangladesh, 240 plus 170, det er 340, det er 410 millioner plus 1.400, det er cirka 1.9 milliarder mennesker bor der. Indien, Pakistan og Bangladesh og Nepal og Bhutan. Små 2 milliarder mennesker. Jeg må nu til lige lægge mig. Det der er Maldiverne, det er sådan luksus, folk betaler 100.000 kroner, men jeg skulle lige vide, Maldiverne er altså også streng muslimsk. Det er kun ude på sådan nogle øer, hvor alkohol er tilladt, tror jeg. Nej, de har sådan nogle luksus turistresorts på Maldiverne, hvor det koster 10.000 kroner om dagen, koster 5.000 kroner om dagen og 10.000 og sådan. Det er sådan noget, der koster sygt mange penge. Det er sådan et sted, rige mennesker tager hen. Så leger de sådan et hus der for 50.000 på en uge eller sådan. Der har de sådan en masse sådan noget. Det bruger de der vandfly. De bruger de der vandfly fra Maling. Kigge med, det ligger ikke så langt, det ligger deroppe et eller andet sted. Så man tror jeg rykker videre. Nå, det er jo kæmpe stort, det er sådan en kæmpe monster-tårn, men de har så... De har alle på ude på de ører her. Forskellige ører, så har de der luksus. Ikke alle steder, men mange steder. Ligger nok ikke... Det er sådan byggende, men lad os nu komme til Indien. Jeg har sådan et filter på, så der ligger en masse der også. Så det koster en masse penge, men jeg synes ikke, at pengene er værd. Og skal tage dernede, så kan man lige så godt tage til Gran Canaria eller sådan. Det ligger syd for Indien. Og det er et strengt, Maldiverne er super, ligesom Indonesien, et strengt muslimsk land. Så hvorfor man skal flyve hernede, og hvis man gerne vil feste og drikke, der er ikke nogen steder, der er bare sådan en hytte der, så kan man sidde og klo ud over vandet. Du skal godt tage til Thailand. Der er også nogle hytter i Thailand, man kan lege, sådan nogle strandhytter. Det er meget, det er 10 gange billigere, sikkert.
Altså, vi skal godt tage til Thailand og lege sådan en strandhytte nu. I stedet for, der er ikke, man kan ikke komme nogen steder hen. Når man er først er herude, man kan ikke komme nogen som helst steder hen, jo. Så man er på sådan et turistresort. På en eller anden åndssvagt lille ø. Man kan ikke komme nogen steder hen, jo. Og så skal man lege sådan et vandflyver. Så det er en af deres byer der. Så var deres lille havn. Men det kunne godt give nogle visninger, hvis man er YouTuber og været rundt og rejst rundt og optog sådan noget. Men jeg har altså ikke, sådan en bankkonto med flere hundrede tusind kroner på. Men de ligger alle mulige steder, de der turists. De er jo flere hundrede sådan nogle sandbanker. Så lad os komme tilbage til underbar, hvorfor de ikke flyver op herned. Hvorfor der er ikke nogen af de der. Er Indigo, der flyver til Male herop. Det kommer der nok. Nu kan jeg ikke finde byen. Den ligger der. Male, det er deres internationale lufthavn, der ligger der. Det er deres, altså det er hovedstaden her med Maldiverne. Hvis man skal flyve hertil, så... Ej, det er deres lufthavn her. Og så er det deres by her. Jeg ved ikke, må den ikke byen hedder Male også? Det er sådan en lille by. Sådan en totalt indklemt lille by. Så er der en lufthavn med en bro over der. Og så er der den der vandflyverterminal, der flyver alle de der turister ud til de der luksus... De der luksusresorts. Det var så en dansker, der startede det her. En dansk rigmand op fra Hvidebænk. Det er ham, der har det der... jeg tror, det hedder Copenhagen Air Taxi. Ja, det der vandflyverselskab. Det der røde og hvide vandfly, der flyver København til Aarhus. Det hedder Maldivian Air Taxi, hed det engang. Det hedder så noget lidt andet. Det hedder ikke Maldivian Air Taxi, men jeg tror, det hedder noget andet. De havde også det der rød-hvide bemaling, som jo er dansk, det er Danmarks flag, også rød-hvidt. Så han har købt sådan en vandflyver, sådan en Twin Otter DHC-6 i Iran eller sådan. De har købt sådan to gamle DHC-6. På 1970'erne, sådan old gamle nogle. Det er jo nærmest sådan nogle veteranfly. Og så bruger dem som vandflyver mellem København og Aarhus. Så er der ikke nogen toiletter ombord, og flyvetiden var en time. Jeg har ikke specielt lyst nu til at sidde i et fly en time uden, hvor der ikke er noget toilet. For det første er jeg jo kendt YouTuber, ikke? Jeg synes ikke, det er så sjovt at være en kendt YouTuber, og så sidde og lave bummelum i bukserne i en vandflyver, hvor alle mennesker ved, hvem man er, så. Så man kan tage sit eget sådan et toilet med. Man kan få sådan et mobilt, det der Outwell sælger sådan nogle små toiletter der. Så kan man få sådan en bærepose. Så man må købe sådan en, man kan få sådan et transportabel toilet der i en pose. Så man, hvorfor de ikke flyver derned, det forstår jeg ikke. Og til det er Indigo der. Sedens. Den flyver simpelthen fra Bangkok, ikke? Nej, det er noget slut. Den lyder, den hedder... Den lufthavn hedder langt... Ikke? Det hedder Triuvar. Triuvar, jeg kan ikke udtale sådan nogle mærkelige navne der. Den hedder det der lange navn. Men at den lufthavn i Bangkok har også sådan et mærkeligt navn, den hedder Trivandrum.
Trivandrum, Trirurovanturapuram, 29 grader. Og den der lufthavn i Bangkok hedder også noget mærkeligt op. Det ved jeg, fordi jeg har den. Jeg skal også læse om den her. Jeg har den her Zürich årlig. Charles de Gaulle. Nej, den hedder Suvarnabhumi. Altså det hedder ikke Bangkok Airport, den hedder Suvarnabhumi. Suvarnabhumi Airport, det ligger i Bangkok. Den ligger, kan jeg vise det lige, jeg ved hvor lufthavnen ligger. Ja, det er så ikke svært på det her, fordi man kan se, at jeg har sat de der symboler på. Så det er så Sri Lanka. Også Colombo hernede, det bliver også mærkeligt, at de flyver hernede. Så de får de der Airbus 300, der er også noget på vej dernede, det gør den så. Det gør den, den flyver dernede. Til Chennai, Colombo. Der er så kun 4-5-650 km, men der er også kun heroppe. Den er så på vej til til Indonesien et sted. Så de er altså ved at kunne se mange steder, de kan række. Der bor altså Indonesien, jeg ved ikke hvor mange mennesker der bor. Der bor flere hundrede, 3-4 mange hundrede millioner, hvilket vi hurtigt finder ud af. Så nu er noget irriterende, noget helt sådan noget, der skal poppe op. Det er den der McAfee, der hele tiden irriterer mig, fordi jeg ikke har betalt $100 de sidste 3 år. Nej, det kan hurtigt finde ud af. Du parker, og så Indo. Indonesia. Så hvor mange bor der? Der er 700 forskellige sprog. 700 forskellige sprog i Indonesien, der er godt nok mange. 87% er islam. 1,9 millioner kvadratmeter, der bor 280 millioner mennesker bor der. 280 millioner, der ikke hvad er hovedstaden er. Står nok regional capital. Ja, det er Jakarta. Jakarta vil jeg også godt læse om sådan noget. Jeg kan læse om Indonesien. Jeg ved ikke, der bor sådan noget 10-15 millioner, så kan man se her til højre, der kan man se mange kvadratkilometer, så 11,5 millioner. Det er sådan nærmest dobbelt så mange som hele Danmark bor der. Så der er et skyde på, der flyver de nok også dernede. Så det vil jeg gerne læse om Jakarta. Men det vil jeg så lade være åben her. Så kunne jeg lade det være åben her. Læse om Indonesien i morgen, og så kan vi gøre det også. Bare personskyld, det vil jeg gerne læse om. Læse om Jakarta. Godt læse om Indonesien i morgen, bare for sjov skyld. Så de flyver dernede. Nej, det der siger, at Indien bor 1.400 millioner mennesker her i Indien. Og så i Pakistan her. Pakistan. Det der røde, det er mig, der satte det der røde på. Det er ATC-grænse, altså Airline Traffic Control Borders. Så dem er det så også deres landegrænser, så tilfældigvis. Se helt det der Pakistan. 240 millioner mennesker, de kan flyve til alle de der Karachi, Islamabad heroppe, deres hovedstad, og Lahore. Så men Indien og Pakistan er ikke særlig gode venner.
så tror jeg ikke, det er det sted, de flyver sådan mest til. Fordi Pakistan er nærmest, hvad jeg går, 97% af muslimer i Pakistan. Jeg har læst om Pakistan, men nu laver video, nu kan vi godt. Vi kan da godt lige søge om Pakistan, kan se, at jeg ikke er fuld af løgn. Jeg har brugt 241 Paki, P-A-K-I, Paki S, Pakistan. Kan man se der, der står 241.242.000. Altså en kvart milliard, og hovedstaden, det er mærkeligt op i Islamabad. Islamabad, der ligger helt op nordpå. Der bor kun 1 million, og Karachi bor der nærmest, jeg ved ikke hvor mange der var, det var 5 millioner og så. Så det fik jeg aldrig læst om, hvad jeg skulle læse om Karachi. Også Pakistan har jeg læst om her, og der er 96% af muslimer. Næsten 96%, det er næsten alle sammen, ja. Så er der 2% hinduer, og de kan så ikke lide hinanden. Der har været en masse problemer med, at hinduer har forfulgt muslimer og omvendt os. Der har været krig 4 gange mellem Pakistan. Den har jeg læst, men godt læst om Karachi og personskyld, men altså, kommer jeg aldrig videre. Så det er Karachi. Jakarta, skulle lige flytte den der. Indonesien. Og nu skal jeg ikke begynde at åbne alle mulige mærkelige ting. Så du kan se, der er mange steder, de kan flyve hen. Så det er jo Indien her, er der 1.400 millioner mennesker. Pakistan 240. Og Bangladesh, der er 170, som du siger, 170 plus 240, det er 410 millioner plus 1.400, det er 1.800. 1.810 millioner, og så plus, kan du lægge til, hvad der er, der er mange, det her, det er tæt på. Det der er ikke så langt væk, når man er en flyver. Fra, nej, Dubai til, Dubai, jeg ved ikke, hvorfor de flyver den vej. Der er jo lidt nærmest kun lidt over 1.000. Nej, Dubai, Mumbai er der. Nej, der er der lidt. Der er så cirka 2.000 km. Dubai, Mumbai, så det er sådan, nogenlunde det samme, 2.000 km, hvor kommer den fra? Ja, det er Dubai, kan du se, der er 1.900, der er cirka 2.200 km. Så du kan se, den er på vej til der. Så er det her, der er så ørken her. Det er to søger tørt, der er. Det er den der Tahar-ørken hedder den, og de har millioner af sådan nogle træer. De har millioner af sådan nogle træer over det hele. Så det kommer fra Dubai, den der. Det er sådan en Airbus 320neo, et år gammel. Der er så 2.200 km, og de der Airbus 321 kan flyve endnu længere, så det der, der er længst, det kan se, de der Airbus 320 Neo, man kan simpelthen have læst. Det er sådan en, og de der fly, der med nu følger her på flight, det er sådan en der.
Airbus 320, det er sådan at se hernede. Kan man se specifikationer. 320 Neo kan flyve omkring 6.500 km, altså. Og så den der 721, som bliver købt, 600 af, bestilte de her 321. Men det er så, det er deres long range. Den der 7400, det er den, der hedder LR, der er så den der. Men det kan også flyve sådan 6.000 km, men det er jo langt. 6.000 km. Eller 5.000 km, bare 5.000. Så, ej, det er noget helt andet, og det er Pluto TV. Nej, det er så den der Airbus 320, det er så en forkert en, jeg har åben. Fordi der er en om 320. Nej, så er der en der 321. Der er en der. De har bestilt 600 af dem, du kan se. De har bestilt 608. De har lavet verdens største ordre. Der er sådan en 321 Neo. Den er 7, den er forlænget 7 meter. Så kan man gå ned. Den der selvfølgelig også her. Så den kan flyve der 6-7.000 kilometer. Den er sådan en long range version her. Dem har de sikkert også på stykker i Indien. Nej, det er den der kommer, den der XLR, kan flyve 8.400. Den der long range kan flyve 7.400, tror jeg. Nej, det står også der 7.400. Den der long range 7.400 long range. Den almindelige Neo, den der står også, den almindelige standard kan flyve, det ved jeg ikke om det står på et eller andet sted der. Det står så længere ned. Men er nok flyve de der 6.500 km. Den her kan flyve 8.400. Så det ved jeg nemlig forstår hernede. Flyve 8.700, den der long range, og den der LR, den som de har nu, 7.400, og den almindelige standard, kan flyve 6.400, men det er så langt, 6.000 km, det er så langt, det er så Delhi til London og sådan. Så de kan sagtens flyve 5-6.000. Se, så er vi 150 km fra Delhi. Og der er også 2.000 km til 2.000 km til Mellemøsten, Dubai der. Du ser altså flyve næsten dobbelt langt, næsten tre gange så meget. Så er der også nogen op til Kuwait her, der er heroppe. Mumbai, Kuwait. Der er 2.700, der lige ved at lande i Kuwait, så vil vi se det. Der er 15 km fløjet, 2.000. Men der kan flyve 3.000 km længere, det er sådan en 320. Det er sådan en almindelig, ikke? Den splinter ny. Splinter ny Airbus 320 Neo. En af de små der. Det er så cirka 2.800 km op til Kuwait. Og den kan altså flyve dobbelt, den kan flyve dobbelt så langt. Så den kan altså flyve helt til Tel Aviv, så kan flyve op til Tyrkiet, så.
Men de bruger også de der Boeing 737 Max. Den bruger de til at flyve sådan nogle helt vildt lange ruter der på 5-6.000 med fra Sydamerika op til et eller andet sted i USA. Har de der Boeing 737 Max. Og den er ved at lande i Kuwait. Så altså, jeg har ikke sådan en bankkonto med flere hundrede tusind kroner på. Og hvor der kommer friske penge ind hver måned, så jeg bare kan ligge og rejse rundt og købe flybillet og sådan. Så det er så grunden til, at jeg bare ligger her. Fordi jeg er på førtidspension, og jeg kan så gøre det her. Jeg ved jo så, at folk der har brugt millioner af kroner rejse ud. Jeg ved mere, hvor byerne er, end de gør, selvom jeg ikke jeg bare ligger i min seng og kigger på det her. Jeg ved mere om, hvor byerne ligger, så jeg så bare ikke været der. Nej, jeg ved mere om, hvor lufthavnene ligger og sådan noget, de ved. Selvom de har fløjet jorden rundt 20 gange. Det gør jeg, fordi jeg har brugt Microsoft Flight Simulator 10 år. Så det er også dem, der bruger Microsoft Flight Simulator nu, de der 2020. Sådan en, der sidder og fløjer rundt 5 timer, han kender altså verden bedre end en eller anden rigmand, der ligger og fløjer rundt. Så han er fordi, at de har fløjet jorden rundt 200 gange. Hvis du har siddet mange år, 1000 timer, 100 timer om ugen, og fløjet rundt der. Nej, der sidder sådan nogle enige mænd, som har deres hovedbeskæftigelse, det der Microsoft Flight Simulator. Der er også masser af YouTube-kanaler og så. Så det kommer jeg også til en gang, og jeg får en computer. Det gider jeg ikke vente på, at den lander, det der, det er Kuwait. Der er så 2.800 derop. Fra Mumbai her, 2.800, så kan jeg sagtens flyve fra Indien. Nej, lige fra Indien, jeg kan sagtens flyve fra Delhi. Så der er 3.100 Delhi til Riyadh. 3.100 kan sagtens flyve. Så der kan også godt flyve Delhi til Cairo. Så Delhi til Cairo, de kan også flyve herned til Djibouti, Eritrea, Somalia, Kenya, Nairobi. Når de der Airbus 321 kan også flyve herned til Uganda, Nairobi, i hvert fald Tanzania, Dar es Salaam, kan også flyve herned. Der ligger også nogle Mauritius, det er sådan en fransk turistø. Nej, det er Frankrig. Frankrig har nogle øer hernede også. Der ligger også noget her.